Guten Morgen, Kaffeeleerpungaan, Nalullerigaan, Siirupisuna, Ullumikkut, Perusunnerlugu, Max, Chocolade, Siirupilimineerahtarama. Ungan jo godt til moderpassugut. Protein, skyr med jordbær, kiwi, frugt til isluit. Og lækker syv til isluit, der er brud. Ja, i cykel i sætten. Når du tager lige eller brud, når du gør så der. Men ikke cykel ind, der går med sig. Fortsæt. Når du tager fingre og brud. Når du er så billig svart. Filmmillioner er sarpunga, når du tager mig sarput. Når du rører sluta, der må sarpugut. Cookie. Mikko pølsehorn. Smoothie juice. Anivugut. Ippa sarsia, nu er pizza gut der er der rama. Ikke en ikke malakka eller på pizza kan der sok. Denne sugalu am nokpa. Misilin nok ingi sarput. Pizza til sarpunga. Takk om der er til sarput. Når I så sarpot, Mikko, når pizza til der på. Når der er sitte, hos tog imod, hvis I nærer der på godt. Nu er jeg gær, besøkker så unge i dag. Fladjern eller på gær. En fladjern, en god yoga, I lå at svare på. Sjultet ut. Leave-in condition, og det lukker gjerne ikke også, men det er ikke klare mot i lov og dame, enn at det er lært å gå. Dette mekkene er gjerne lært å gå, nærke bananertut. Og nå er det tiden at jeg er vår balsamler. Hvis jeg lever til, du beskjer en ikke også. Jeg er ungen av bare 11-tallet min gøyder. Lorelle. Der. Jeg må dukke alt og vidt. Fladgjerningen er en døver. Jeg må til å ta bøkken. Gisser du mot illersøt. Med dukket på denne til å ha etterpå. Så godt alt var det nok. Hvis vi går til å ha en på hjortet på. Og så kattar kommer jag inte. Ikke så kommer jag inte på hjärt till att. Det är det man inte har med i all skit. Så. Det är under läsa vecka. Olja är sin gång. Sirumör. Bänner du nu. I mellan bänner du vill sätt. Och unjudela. Nej, men det är så svårt. Nu er jo noget sødt. Der var en af mørkeste lartunge. I ligner sig så slå mig til lille lær og så slå. Hyggen er jo til slå. Der var en mærlig sange. Nu er jo til at være slået. Der var unge at være slået. Hon är kill om så här slugor. Det är ju så bort. Det är nu ett av mamma där med att jag har slugit.
تخصوت قنن لنا لا انا في لاغمه هم ده تمام دي اول سمكة نوشها Så. Der er længere lavfødtik. Hårspray. Spiser springetop. Lærne dusselar er slut. Der er kristende og lærne sømmerne. Men du er jeg sikker da. Her er jo nær svartskuffen af net olie, serum, kristløset, dotterarame. Nå lå han jo i sen også. Jeg lemner i søsten, jeg gir meg så ruser når jeg nissen bjerre opp unge. Jeg gir meg så ruser når jeg søsten, det gisser hva sted. Ta-da-da-da! Det hører ta-da-da-da! Vil søt du løpe inn? Sunana? Amma dekker. Amma danna, til hos en hjerne. Sunne går når jeg løpe inn. Jeg skal bare lige dufte. Jeg tænker ikke nok, at jeg tror det. Nej. Lippe, du må råbe til. Snista på pianums. Fanget. Nej, det er ikke sådan, lejen. Så når du sager op på? Get away now. Red Hot Chili Peppers siger du at give it away now. Og fint bygges rækker med ikke sin eller gamle bog. Vi kan næste gang i sommer at komme ind og lære mig at trods og røde nummer. At der er der lov. En af sager du lærer dig til dig. Det er så det ulo. Kau yang rasmalim dah sih.